minimad hitter på de sociale medier. Jeg tror, det bliver lidt svært. Men lykkes det at lave en lækker, velsmagende mini-ultranyt-kage i et mini-køkken? Ej, det kan jo finde mil over det hele. Det var ikke så godt. Det går lidt galt i dag. Nu skal du møde 14-årige Vika, der har en lidt anderledes hobby end de fleste. Det kræver, at man ikke ryster for meget på hænderne. Jeg har en pande og nogle krydder og en masse skåle. Det ligner et normalt køkken, men det er altså mini. Fra køkkenet optager Vika hver uge madvideoer til sin kanal. Glædelig første søndag i advent. Og i dag skal hun altså så forsøge at lave en ultranyt kage. Det første, jeg skal gøre, det er at smelte noget smør. Det er en chokoladekage. Det er ikke mere end et år siden, at Vika begyndte at lave mad i det lille køkken. Så skal vi bare have noget chokolade i. Jeg havde set nogle af de der videoer på YouTube rundt omkring og sådan noget, og så blev jeg sådan ret fascineret af det. Og Vika er langt fra den eneste, som synes minimad er for fedt. Trenden startede i Japan, hvor mange dyrker det, de kalder kawaii, som betyder nuttethed. Og de små køkkener er altså især noget af det, som de synes er super cute. Det synes resten af verden også, for de små køkkener er altså blevet et kæmpe hit på sociale medier. På YouTube vælter det for eksempel med mikrostykker sushi og miniburgere. Og på TikTok har hashtagget Tiny Kitchen over 400 millioner views. Så skal vi også have lidt bagpulver. Selvom trenden startede i Japan, så er det ikke derfra, Vika har hentet inspiration til køkkenet. Jeg så Matador. Og det er fra den gamle danske tv-serie, hun fik ideen til designet. Så synes jeg, det var sådan en hyggelig køkken. Ja, det er faktisk næsten en til en, tror jeg. Æg, sukker, så mixer jeg det sammen. Ligesom Vika selv blev fascineret af andre YouTubere, så håber hun også, at folk får noget ud af at se hendes kanal. Jeg så det meget for sjovt, så bare egentlig for, at folk kan se det og have det sjovt med det. Kanalen boomer ikke med abonnenter eller visninger endnu. Men det er egentlig heller ikke på grund af klik, som laver minimaden. Jeg synes bare, det er mega hyggeligt og mega sjovt. Og jeg kan godt lide det der med at klippe videoer også og filme dem. Og nu kommer jeg til at spille mil over det hele. Det går lidt galt i dag. Der kan komme mange sådan udfordringer. Der er ikke nogen opskrift eller noget på det. Men noget er også nemmere i et lille køkken end i et stort køkken. Hvis man skal koge eller noget eller sådan noget, tager det meget kortere tid end normalt. Nu skal den over i formen. Der er opstået lidt flere problemer i køkkenet. Den er lidt for stor. Så må der tages andre metoder i brug. Men selvom det er lidt udfordrende, så har Vika det ret fedt i hendes miniverden. Det kan være, der er et tidspunkt, hvor jeg bliver træt af det. Og sådan. Så kan det godt være, at jeg stopper med at lave det. Men lige nu synes jeg, det er sjovt. Nå, men nu skal vi til det. Er det lykkedes, Vika, at lave en mini ultranyt kage? Jeg havde lidt forventet, at det ville gå galt. Men det lykkedes, så det er jeg glad for. Og er Vika tilfreds? Den er god. Den smager faktisk af chokoladekage. Det er sørme, det er sandt, december. Og hovsa, der var et juletræ ved siden af mig. Vi skal til at have nogle vilde facts omkring julen, og de kommer lige her. Danmark er et juletræsland. Mere end 10 millioner grantræer bliver hvert år fældet her i landet for at komme indenfor og blive pyntet. Men faktisk så bliver 9 ud af 10 af juletræerne solgt til udlandet. Overvej lige, at så sidder der folk i andre lande, som holder jul med danske juletræer. Vi bruger dog stadig en del træer herhjemme, og lægger man alle danskernes juletræer på én række, så vil de nå helt fra Danmark og så til Grønland. Så er der julemad. Juleaften, der spiser 3 ud af 4 os danskere and, mens lidt over halvdelen får flæskesteg. Og brun sovs. Det er de fleste enige om, at det skal man have. Og jeg er helt enig. Arla sælger her i december 3 millioner liter piskefløde. Det svarer til en halv liter per dansker. Lidt ulækkert, hvis man skulle drikke det, men når man så tænker på, at det skal i risalavang eller sovs, så siger jeg bare, ja tak. Noget vi til gengæld er dårlige til i julen, det er madspild. Faktisk smider vi mad ud for i alt 1,4 milliarder kroner. Så lad nu være med at smide alt for meget klamt juleslik ned i indkøbskurven. Du skal i hvert fald kunne spise det. Hvis du gerne vil se flere vilde facts om julen, så synes jeg, du skal finde din telefon frem, og så gå ind i Ultron Plus-appen.